Ja, men lad mig fortælle om mit arbejde her. Jeg er arkitekt, og det har nok præget malerierne, som jeg viser her, kunne jeg forestille mig. Jeg har været arkitekt i rigtig, rigtig mange år, og så for 3 år siden, der fik jeg mulighed for at undersøge sådan, nogle andre kunstformer, som man som arkitekt arbejder man jo. Man kan godt sige, at arkitektur er en kunstart. Men den er i hvert fald meget bunden, så der er utrolig mange kompromiser, og bygge et hus er en voldsom proces med samarbejder og så videre. Så den frihed, der ligger i selv at skabe, vil jeg gerne udforske. Så man kan sige, at mit arbejde det hele tiden pendulerer mellem ligesom, mine erfaringer som arkitekt, altså med komposition og så videre, og måske også det rummelige. Samtidig med at prøve at frigøre mig fra arkitekturen, altså alle de bindinger, som ligger i arkitekturen, alle de ting, jeg har arbejdet med som arkitekt, altså den totale frihed, det er faktisk, altså jeg prøver at undersøge de ting, der kommer før det, jeg har lært. Og der viser det så, at der altid kommer et landskab frem. Altså, så jeg starter altid åbent med malerierne, uden at kende motivet. Og så ender det altid med et landskab. Også selvom jeg sætter mig for at male noget helt andet fra starten af, så man tager et første greb, og så styrer det processen, og det er altid en lang proces. Så man kan sige, at det som der er måske arkitektonisk ved de her billeder, det er ja, i hvert fald i det her, er der altså både noget landskab, men formentlig også noget arkitektur på en eller anden måde. Herover er det mere landskab, men det er ligesom et man-made landskab, et landbrugslandskab. Men i sådan et billede her, der er naturen og arkitekturen sammen, og så selve billedet er jo ligesom altså malet på træ, og ligesom er indfattet i træ og så videre. Det vil sige, at maleriet ligesom bliver en 3D-model, kan man sige. Ikke? Den får noget masse som en arkitekturmodel. Altså at den ikke blot er en afbildning som et maleri på et canvas, men faktisk en rummelig ting, der er også malet på kanterne, hvis man kan se det. Ikke? Så på den måde er den arkitektonisk. Man kan også kunne se, ligesom, at jeg maler på træ, fordi at det frisætter mig i forhold til formater. Så jeg starter som regel på en meget stor, og så begynder jeg at male, og så ser jeg pludselig motiver, og så begynder jeg ligesom at barbere ind, så tager jeg noget fra et andet maleri, og så kombinerer mig osv. Så det ender ligesom med, at de bliver fulde og færdige. Men man kan se der for eksempel, ikke? At det faktisk er en samling. Så det her har haft måske været lavformat på et tidspunkt, så jeg kan ikke huske, hvad for en hel række af motiver og farver, der ligger inde under det. Men det ender med, ligesom, at jeg kan arbejde faktisk med malerierne som collager. Og det er spændende, og det er både frit og arkitektonisk. Og så er der jo en hel del eksperimenter, ligesom i den måde, jeg indrammer på, og for i formaterne. Som jeg nyder ligesom at have friheden på mit atelier til at undersøge de ting der.